Hej og velkommen til endnu et afsnit af Danske Guitarister. Mit navn er Martin Kleier, og jeg er usandsynlig stolt af at kunne præsentere i dag i den grå sofa, Mika Vandborg. Tak, og tak fordi at jeg stadigvæk er velkommen efter at have hældt kaffe ud over alle dine møder. Det er meget fedt, at det kommer med, synes jeg. Ja, ja, men det er meget mig-agtigt. Ja, ja, det er fantastisk. Ja, men det er tørret op, og vi er nu godt klar. Og jeg vil også gerne have lov til at sige tak, fordi at du har taget dig tid og lyst og lejlighed til at komme. Det sætter jeg utrolig stor pris på. Jamen, det er en fornøjelse at komme her. Jeg har jo nyt at se i andre afsnit. Fantastisk. Så, cool. Jamen, vi kaster os ud i det med åbningsspørgsmålet, der jo lyder, hvorfor begyndte du at spille guitar? Jamen, så ved jeg ikke, om man kan se plakaten bag ved dig. Det kan man. Det kan man godt, ja. Det kan man. Jamen, jeg føler, jeg har fortalt den her historie 1000 gange, men den skal der også fortælles her, så jeg skal gøre det kort. Hen i Åby skole, der var jeg 9 år, og så sagde Vipse, om ikke der var nogen, der ville spille guitar, og jeg ville spille trommer. Men så prøvede jeg at spille guitar, og så lærte jeg rabalderstrædet med en A7 og en D. Og så var den der pentatonskala, der så skulle passe til. Ja. Det lød ikke helt som man ville, men min far havde en konfessionsguitar, og så havde jeg ligesom lige fået hul på det guitar, og så var der noget musik i radioen, som jeg flippede fuldstændig ud over, lige der, hvor det der, hvor jeg lige prøvede at spille på den guitar der. Og så sagde han, far, hvad er det? Jamen, det er Jimi Hendrix. Jeg har aldrig hørt om ham. Nej. Og så trak han ligesom Electric Ladyland ud, den der med dine øjne damer på. Ja, tak. Og så satte jeg den på, og så stoppede jeg med at gå til fodbold. Og så sagde jeg, at jeg vil spille guitar resten af mit liv. Og nu har jeg så spillet guitar i 40 år. Ja, og nu sidder vi her. Og nu sidder jeg her. Jeg ved det ikke. Det er jo noget med at blive ramt af noget, som jeg ikke rigtig kan forklare. Ja. Men det er jo ligesom, jeg var ramt af det der åbnede fuldstændig mit hoved for alt. Altså, 9 år gammel, og er det stadigvæk. Altså, hvis jeg sætter Electric Ladyland på, så har jeg et religiøst forhold til den. Altså, det er sgu lidt skørt i virkeligheden, hvor meget det betyder for mig, men altså, sådan er det. Ja. Og det er det stadigvæk, selvom jeg måske musikalsk i mange sammenhænge har bevæget mig langt væk fra Jimi Hendrix lyden, selvfølgelig ikke med electric guitars, men med andre ting, jeg spiller med, så er det ligesom en kerne, det der med, eller i min opfattelse af musik. Jeg har svært ved at forklare det, men altså, jeg tror sgu, det er lidt ligesom folk, der er kristne, altså, så er det bare Jimi Hendrix i stedet for. Ja. Så sådan er det. Der er simpelthen tale om et religiøst forhold. Ja, der er et religiøst forhold. 100%. Fedt. 100%. Så det er. Ja. Og så tager det simpelthen bare fart, fra du er 9 år, og så er det bare gået ind. Jeg ved ikke, hvor meget fart der var der. Der var jo en lille skolemusical og lidt, ikke? Hvor jeg fik slået nogle sure barrikreb og nogle spejder, der ikke stemte så godt. Sådan, jeg blev ved at tro, men altså... Så der var kun guitar i hovedet af mig, og så selvfølgelig er jeg skydegal også, så havde jeg nogle luftgevær. Det var det. Det var det. Jeg havde været verdens værste nabo, ikke? Jeg sagde, dille, tabte mig hele dagen. Og så en ud af skyde dåser med ding, ding. Altså, det har været frygteligt at være nabo til mig. Men, er det stadigvæk frygteligt, så? Eller hvad? Altså, jeg kan jo ikke rigtig skyde ind i København, det er jo en dårlig idé, men jeg er stadigvæk skydegal også. Jeg synes, det harmonerer godt med guitar, det er sådan noget power-agtigt noget. Ja. Guitar er for mig meget en power-ting, og det er det der skyderi også. Jeg ved godt, det er tosset. Men altså, sådan er det bare. Jeg synes, det er fedt. Kød og øl og våben og guitar. Ja, altså, det er jo... Ja. Er det. Altså, med kød minder du så kvinder? Den lader vi bare ligge. Jeg tolker det som kvinder. Ja. Så bliver det et ja. Så er det sådan der. Ja. Fantastisk. Fedt. Ja. Jamen, så er livets glæder. Ja, livets glæder. Så er karrieren simpelthen i fuld sving fra 9 år, eller kan du hive sådan et sted ud, hvor du sådan tænker, at nu begynder det sådan for alvor at blive noget, som du lever af, eller er professionel omkring? Mine forældre insisterede på, at jeg skulle have noget at falde tilbage på. Altså den klassiske. Så jeg gik så i gymnasiet. Ja. Og jeg gik der da i hvert fald. Og jeg fik også en hue på, men altså... Den kunne man ikke bruge til meget, den der. Men du ved, jeg ved det ikke. Jeg fandt da en kæreste, som jeg blev gift med og fik børn med der på det der gymnasium. Det var da altid noget. Og så, så gik jeg ud, og så ville jeg bare spille. Og så lavede jeg sådan, så huttede jeg mig igennem, eller hvad det hedder. Hedder det huttede mig igennem? Det tror jeg. Ja. Igennem årene, og det var dengang, hvor dagpenge var sådan noget, man
kunne få. Det tror jeg ikke, man kan mere, eller jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Men, men så jeg var sådan en pædagog et par gange, du ved, de der 9 måneder eller 6 måneder, og så kunne jeg køre 3 år igen med guitar. Ja. Og så har jeg gjort det en 6-7-8 år, og begynder sådan at blive en del af det sådan mere etableret, og begynder at spille. Jeg har min egen band, hvor vi laver nogle EP'er og sådan lidt. Og så kommer jeg med Mick, og det bringer mig ret hurtigt ind i Gnax. Og så ligesom da jeg spiller med Gnax, og det er sådan her genopståen af Gnax der i 2000, så er det du ved, slut de store festivaler og ja. 40.000 mennesker alt det der. Så synes jeg ligesom, fra deraf har jeg været etableret, eller min egen opfattelse etableret. Ja. Så er der jo op og ned ture i. Altså det er bare møg hamrende svært at leve og spille guitar, og sådan er det bare. Ja. Vi vil leve en forestilling. Men altså, hvor der er vilje, er der en vej. Det er der nogen, der engang har sagt. Så kan man sige, det er sgu rimelig kompromisløs. Så det er ligesom, hvis der er noget, jeg vil, så skal jeg normalt nok få det til at lykkes. Ja. Altså, jeg er rimelig stedig. Okay. Der var mange gange, hvor man måske skulle have sagt, skulle man måske lige se på at få noget andet også, eller et eller andet, hvis man ligesom havde. Men sådan er jeg ikke rigtig bygget. Og det... Ja, sådan er det, og det er jeg utrolig glad for, men det er jo også det giver udfordringer i livet at være kompromisløs. Men det giver vel også nogle gevinster. Jo, det gør det. Bevares. Det er jo, men altså man, når man har den alder, som jeg har, som er sidst i 40'erne, så har jeg jo fulgtes med de der, jamen det ved jeg ikke, flere hundrede unge mennesker, man kendte i dengang jeg var ung, som spillede musik, ikke? Og så er vi måske de der 4-5-6 tilbage af den klynge, som ligesom lever af det, og resten er ligesom begyndt på noget andet, ikke? Fordi de simpelthen synes det var for lousy og for luset. Altså, men altså, der er jo fænomenale nederlag og nogle sjove sejre indimellem, ikke? Ja. Altså, det er jeg kan sgu ikke rigtig forestille mig at bruge mit liv på andet. Altså, nej. Det skulle lige være at lave et spil om anden verdenskrig. Ja, det skulle det nemlig. Jamen, altså, og det kan man jo... Vi kan lige lade den hænge. Jeg tænker, hvordan jeg skal spamme med Facebook med alt muligt ævel om det der. Altså, heard it first på den her kanal. Det er tosset. Men altså, jeg ved det ikke. Jeg synes, det hænger meget godt sammen med musik. Det der med at være båret af drømme og ambitioner og... Og den der, altså det er sgu ikke anderledes end da jeg lavede sådan nogle udstillinger af dyr og sådan noget som barn, som jeg stillede op på nogle hylder, og så skulle mine forældre komme op og se det, og den der måde, jeg fuldstændig kunne drømme mig væk i at stille det op, og så selv mene, at nu var Picasso altså mødt ind, ikke også? den følelse er stadigvæk i min krop, når jeg sætter mig ned ved en computer og laver musik, altså eller indspiller guitar ind i en computer, jeg programmerer ikke på den måde, men fordi jeg ikke kan finde ud af det, men det er den samme følelse, jeg har, når jeg sætter mig. Jeg kan sætte mig der i 5 timer, og så har jeg glemt at drikke vand og spise mad og tis og noget. Og så er der gået 5 timer. Ja. Altså, den følelse er den samme, som da jeg var barn. Den der helt drømmende ting. Og det er jo luksus at have i sit liv. Altså, det synes jeg absolut, at det er. Det tror jeg, de fleste kan genkende til. De lige sætter sig med gitaren og en eller anden pedal, de skal tjekke ud, og så er der gået en eftermiddag. Eller det kan jeg i hvert fald genkende til. Og det er jo fedt. Det er jo fedt, altså det er jo... Problemet er jo så, hvis man... At livet går lidt hurtigt, så... Inden man kommer ud 4 år senere... Suser forbi en. Jeg synes godt nok, det går stærkt. Ja. Min far, han var fastlønnet. Han sagde, det gør ikke så meget, det der med, at det går hurtigt. Og så føles det bare, som om man får månedsløn en gang om ugen. Så kan man også vælge at og det se kan man jo ikke rigtig sige som musiker, men altså, det er jo... Det går stærkt, og man skal fandme fylde livet ud med noget, som giver mening og for en. Og det prøver jeg at gøre. Og jeg er så heldig lige nu at... Altså det her 2020, det er, altså jeg har aldrig gået ind i et år, hvor altså jeg talte, der lå 110 koncerter nu. Boom. I december. Altså jeg er booket ind til december i år 2020. Ja. Det vil sige, så jeg starter nu med at spille med Hempler, og så går det direkte over i Ida Nielsen, Prince, bassisten. Og så går det direkte over i Love Shop 3, som er sådan en neddrosklet Love Shop ting. Og så går det over i en Europa-tur på en måned med Ida. Og så går det over i sommertur, og så går det over i, at Elektro Guitar spiller 30 koncerter med Sanne Salomonsen. Og så er det jul. Altså, jeg har aldrig prøvet før, og det er... Altså, jeg kan faktisk ikke rigtig få hænderne ned over, hvor lykkelig jeg er over at spille med så, i min optik, fuldstændig fantastiske ting. Ja, altså, det er jo... Det er en af de sejre, der kommer, og så kan det sgu godt være om 3 år, jeg...
jeg sidder og piver, og kalenderne passer ikke, og lige pludselig ryger der nogle ture eller nogle artister, ja. og Søren er taget ud at spille med Glenn Hughes igen, og der er fri det år. Altså, og så er jeg på røven, ikke? Altså, sådan er det. Ja, men det er jo vilkårene, vel? Det er vilkårene, kan man sige. Så, men 2020 ser på papiret godt ud, og jeg spillede jo i Odense i går. Det gjorde du jo. Med Claus Hempler, der var usolgt der. Og det var altså ikke en garsk. Jeg er simpelthen nødt til at fortælle en historie. Claus, han har en sang, der hedder Tung Tweet i juli. Altså det der om, han tager meget altså det er noget om følelser og at klæde sig varmt på for at beskytte sig. Sådan hele den der. Og så sad der sådan to snakkehoveder op på en balkon, og så den ene af dem, han sagde, jeg ved ikke engang, hvad tweet det er. Og det var lige ved bandet, ikke kunne spille videre der, da vi hørte det, må jeg sige. Jeg ved ikke, hvad tweet det er. Så er det heller ikke nemt at følge med, hvis man ikke lige... Nej, hvis man ikke ved, hvad tweet er. Men, det er godt. Men det er altså noget engelsk tøj, som man også kan bruge til jagt. Nå. Ja. Og fiskeri. Og fiskeri, sikkert, ja. Du har en seddel deroppe. Ja. Jamen, det var jo en karriere, nu fik jeg prallet lidt der. Ja. Jeg skal lige... Det er fordi, ja, er der mere? Jeg har nemlig... Nu har du selv nævnt Electric Guitars. Ja. Det er bare fordi, at jeg er den største Electric Guitar-fans, der okay, findes. Det kan man da ikke se på tøjvalget. Nej, ikke i dag, men det har man kun i nogle af de andre. Ja. Og det har jeg lige udnævnt mig selv til. Ja. Og det er også derfor, at jeg har ret meget optur. Ja, det er du godt. Er her, og Søren er her, og det er, jeg synes, det er det fedeste i verden. Ja, det er godt. Det er simpelthen fantastisk. Ja, men... Og så har jeg lagt mærke til, at der kommer et eller andet lille, diskret amerikansk band på et eller andet tidspunkt, som vi skal spille. Nå, Aerosmith, ja. Ja, og hvis man har hørt om dem, jeg ved ikke. Og Rival Sons, ja. Også dem, ja. Ja. Ja, jamen det er jo crazy. Det ved jeg ikke, om det er jamen, over nogen, men hvordan kom det der lige i stand? Altså, jeg vil bare sige, at jeg har set Aerosmith to gange. Ja. Nej, tre gange. Og den ene gang, der var det et band, der hed Cry of Love, som var mit total yndlingsband dengang, der var varmet op på Midtfyn. Og næste gang, jeg så dem, så var det Black Crowes, som var mit total yndlingsband. Ja. Og så var det D&D, der varmet op for dem. Og det er jo, og det er jo også, hvad jeg er utrolig glad for. Ja, og nu er det så Rival Sons, og så vi kunne hjælpe mig også komme på. Ja. Så det går lige i dealeren, det der. Jamen, det må, jeg tænker, det piker. Det piker ikke i hovedet, men altså, nu er jeg jo så gammel og klog, så jeg ved jo også godt, at vi spiller først. Og man kan risikere, at man står på en plane, hvor der senere står 40.000, og der måske står 1.500 mennesker. Det er jo risiko, men I kan jo komme tidligere. Så er det kommer der i hvert fald 5-6 stykker. Nu har jeg ikke købt billetten endnu, men det jeg håber faktisk ikke, der er udsolgt. Det ved jeg ikke, men det bliver der sikkert. Nå, fordi jeg tænker, at jeg møder op, og så står jeg fandme forrest. Ja. Til det hele. Eller så står jeg forrest til jer, og så går jeg i baren, når der er Aerosmith. Ja, hun lyder det godt. Ja, og så har vi jo fået en lille smule kontakt med de her Rival Sons. Ja. Søren kender Jay lidt, og jeg hang med ham, der Scott Holiday sidst, og skriver med ham. Og han var helt vild, men jeg har fået bygget ham der Cossack. Sådan en Foss-signatur med det der tosset skæg på. Ja, det er rigtigt. Man byggede, Så sendte jeg ham video, hvor jeg spillede på den sådan en. I want one of those. Ja. Og så har jeg så fået Cossack til at lave en, og nu Cossack så vil jeg lave en signatur med sådan to tiger på. Det er helt sindssygt, som et eller andet. Jeg har kun hørt, det er godt. Så det er jo sjovt. Så er der også sådan lidt sparring der med nogen, man virkelig synes er rigtig, rigtig fede. Ikke? Ja. Og gør... Altså, ja, de gør jo alt det, som elektroguitarer virkelig drømmer om, ikke? De har jo fået hul igennem på den måde der, ikke? Ja. Så, jamen, det er jo dejligt. Fedt, fedt. Så dem håber jeg lidt, at der kan komme et eller andet... Ja, det kan da være, at vi kan lave noget et eller andet på et tidspunkt. Ja. Hvem ved? Nu mødes vi igen der, så det er jo altid godt, ikke? Jo. Så ser vi. Ja. Det lyder godt, at det går godt med det der lille guitarorkester. Ja. Det er dejligt. Det ville også være kedeligt, hvis jeg bare sad og pev. Det kan jeg hurtigt gøre da. Ja. Nej, det skal vi. Nej, okay. Cool. Jamen har vi været omkring det? Vi skal omkring hvis jeg siger karriere. Jamen altså, jeg spillede jo 10 år med Gnax, ikke? Og der kunne jeg da altså det er jo en tosset forsanger, ikke, som jo havde den alder dengang, som jeg har nu. Og jeg kan bare huske, jeg synes bare han var en gammel mand. Altså Og der vil jeg sige, hvis man kan komme til at spille med sådan nogle af de der gamle rotter, så har de jo simpelthen så meget erfaring. Ja. Jeg kunne fandme ikke forstå, hver gang vi rullede ind på en festivalplads, så kunne han forudsige
alt muligt med, åh nej, det bliver helt katastrofe det her. Og sådan noget. Så hvad fanden, jeg kunne ikke se, der var bare sindssygt mange mennesker, og der var et fadsanlæg, og alt med at tænke, det kører der det her. Ja. Og så ganske rigtigt, så var altså den der med, når man har spillet flere tusind koncerter, der kan man simpelthen lugte problemer og, og gode ting på lang afstand. Og det er meget sjovt. Jeg bilder mig selv ind, at jeg begynder sådan at kunne noget af det der. Og det er jo virkelig lærerigt af ham. Ja. Også sådan at sidde i bussen og du ved, den måde, han ligesom forklarede nu, og så gør vi det. Og sådan. Ja. Der var mange ting i det, som var enormt lærerigt. Og det der med, altså, at det er liv og død hver gang. Ja. Altså, jeg mener, når vi øvede, og vi øvede Gud hjælp med slingerne af Vestergade og alt det der, fucking i 3 uger. Og han stod hver dag og hældte danskband ud i hovedet til sidst, til øveren, altså. Det var bare, jeg tænkte, han er, det er fuldstændig damp, altså. Ja. Men han går all in på det der. Ja, og det er det, der har bragt ham så langt. Ja. Fordi det er jo ved Gud ikke hans vokal, altså med al respekt. Mm-hmm. Det har jeg også, han selv sagt jo. Det er jo det der med at ville det, og lave det til en forretning, og og hvis man ikke gør det, og vil leve og spille musik, så er det bare rigtig svært. Altså, man er nødt til også at have en overbygning af at være lidt strategisk, og hvad gør vi, og skal vi lave en julesang, eller skal vi lave noget med vores 10 danske helte guitar, eller skal vi bygge nogle store forstærker, eller skal altså, det der med hele tiden at tænke, hvordan kan vi flytte det her videre, og det bruger Søren og jeg da meget tid på med elektrogitarer, så de kan sige, hvad skal vi så nu? Ja. Og så næste gang, så er det så Sanne, og det er jo også skide sjovt, fordi vi er jo begge to vokset op med, at det var Aske og hvad hedder han, Matronander og Mikkel Nordsø, altså vores store helte, som spillede med Sanne. Ja. Altså, så det der med ligesom og lige at få den vinget af, og så oven i købet med vores egen bane, det er ligesom, det gør det der, jeg snakker om, det er, det ved vi jo ikke om nu, om det er, men det er på papiret et strategisk klogt valg, at hun er interesseret i at spille med os, og vi kan få det til at passe. Ja. Fedt. Det kan nu kan jeg undtage mig. Det bliver altså lidt ananas i egen juice, det her program. Det er det, men det er det måske. Det er derfor, du er her. Det, nå, okay. Det skulle jeg måske have sagt inden. Men det er derfor. Ananas i egen juice. Ananas i egen juice. Ja, tak. Spørgsmål? Nej. Ja. Fedt. Jamen, så kan vi jo sige, at nu har vi rundet karrieren. Men mindre... Ja, nej, det er ikke slut endnu, men altså... Nej, men, og det er bestemt det, jeg mener. Ja. Men nu har vi i hvert fald hørt noget om sådan din rejse hertil. Ja. Ikke hertil, men ja. Sådan din karriereagtige rejse hertil. Og der er også lidt fremtidsting, og så er det interessant. Ja. Det er spændende at se, hvad det kaster af sig. Ja, det er forhåbentlig nogle pisse gode koncerter, ellers så... Absolut. Altså, hvad er det her? Det kan næsten ikke gå galt, kan det? Alt kan gå galt i musikbranchen. Det er selvfølgelig rigtig svært. Ja. Vi lader os måde, det er så fint. Nu har jeg jo spillet i et band, der hedder Gnax, som ikke har noget med Wigwam at gøre, men alligevel tabt 2-3 millioner kroner på ikke at være med, fordi bookingbureauet havde puttet deres penge i det. Det er, at alt går galt. Ja, det er rigtigt. Det var en værre redelighed, det der. Ja, galt, når man taber penge på noget, man ikke har noget med at gøre, så kan alt gå galt, vil jeg sige. Jo, det er, nu bliver det kedeligt program. Nu bliver det alvorligt. Ja. Nu pev jeg. Ja. Nå, men det skal du også. Det, man må gerne. Jeg tror, jeg har en serviet. Nej, vel. Det skal vi ikke. Det skal vi ikke. Nå, okay, det er godt. Godt. Jamen, fedt. Så lad os sige, at det var det. Ja. Vi er ikke færdige. Nej, nej. Så kaster vi os over gearpinden. Ja. Og bare for... Og gør det sådan lidt i, jeg ved ikke om det hedder kronologisk, det gør det ikke, men sådan, jeg synes, vi skal starte med gitaren nemlig, fordi du har taget den her lækre ting med. Og så fylder vi sådan ligesom snoren igennem og ender op i Fender Bassman, fordi det gav ikke nogen mening at tage dine forstærker med i dag. Nej, det kunne ikke sådan noget. Nej, men jeg spiller meget Fender Amp. Ja. Så det er ikke sådan hele ukendt terræn. Nej. Og så kører det i Loadbox og Impulse Response. Ja. Som jeg ikke ved hvad er, men det lyder en guitar lige umiddelbart. Det synes, det lyder... Lige skal. Ja, cool. Altså, jeg tog til, da det var helt i 20'erne, det har været i 90'erne, så tænkte jeg, at jeg skal fandme have
en vintage guitar. Det var der, det der vintage marked, det begyndte sådan virkelig at være noget. Det startede der i min opfattelse i start 90'erne. Og der tænkte jeg, at jeg skal simpelthen have en Fender Stratocaster. Så tog jeg til USA og købte en 64'er. Mm-hmm. Og det var min første vintage guitar. Og jeg var så meget Jimi Hendrix inde i mit eget hoved og hele det der. Så da jeg gik ned i orkestergraven i Aarhus, og ham teamet, han sagde, man, der er kommet en Telecaster ind, ned fra Jugoslam, du skal prøve den, den er helt utrolig, det er den bedste Telecaster, jeg har prøvet. Så var jeg ligesom, jeg skal ikke have nogen Telecaster, jeg er Jimi Hendrix med langt lyst hår, og ingen skæg. Og så tog jeg lige en, og så var det bare, okay, jeg skulle spille i Aarhus den aften nede på Fætter Eskild, Fætter Knæskal, og så tog jeg den med, den her guitar. Og den er for 8 eller 69, og så... og det er simpelthen den der... Ja. Den, ja. Og så... og de var fuldstændig ublu, de ville jo have 10.000 kroner for den. Nå, men i hvert fald, det var jo i 90'erne. så den købte jeg. Og det er uden tvivl min mainspad. Det er den, jeg spiller absolut flest timer med artister og på. Den har ikke noget at gøre i elektrogitars umiddelbart. Jo, den er indspillet i julesangen, men altså... Ellers så bruger jeg den ikke der, men Nej. Med alt andet bruger jeg den her guitar, og det er min main spade. Okay. Den stemmer, og den kan spille, nu spiller jeg jo ikke dødsmetal, men altså en streg. Altså Taylor, det er bare sindssygt, altså de er så, de kan, det er den mest allround guitar i verden, i min optik. Det er du ikke den eneste, der har sagt i det her show i øvrigt. Okay, men det er hvad fanden skal jeg sige? Den, og den bliver faktisk ret strat-agtig, hvis man tager Nick Begoppen og vælger at spille sådan Hendrix krølle-agtigt, og den kan blive ond og spids, og den kan alt muligt. Den er bare en fed. Og så har den her vibrator, som. Og så er der faktisk en vild historie. Det er faktisk, den her guitar er startet med at blive solgt ind til Frank Woodstock, har jeg hørt fra Frank. Og den kom til Danmark i 93. på grund af, at der var borgerkrig i Jugoslavien, og den er hængt på en bar i 25 år. Det er derfor, den har den her farve, fordi den er fuldstændig røget ned af Balkan-tobak. Det lugter ikke mere. Så det er derfor, den har fået den her farve. No. Så det synes jeg er en sjov historie, at den ligesom, at der er en, der har taget den med, der bare skulle væk fra det der lortekrig der, og så har han taget den her med. Har den været Olympic White, eller jamen, jeg ved ikke, hvad den har været. Altså, den... Så det er ren nikotin? Det er... Ja, altså ifølge Frank Woodstock, så, eller Frank Skygge, som han jo hedder, så er den. Så ja, det synes jeg er en sjov lille plus. Ja, absolut. Ja. Jamen, og ellers, så står den original, eller har du pillet den? Ja, nu går du jo ind i det, og det ved jeg jo godt, det er der mange derude der, men der er jeg jo, der har jeg været i mit liv, hvor alt skulle... Og nu, og det er jo det vildeste hakir, jeg begår nu, men altså, jeg er jo simpelthen så ligeglad nu. Altså, jeg er ligeglad, at jeg kunne finde på at smide nogle andre begopper i min gamle Strat, hvis det lød bedre. Ja. Og så selvfølgelig gennem de andre. Altså, jeg har ikke den der vintage voodoo overtro mere, om jeg har brugt 25 år på den. Altså, helt op, hvor det kraftigt med bare skruer og alt. Og jeg har simpelthen mistet den. Ja. Jeg har udlevet den på alle planer. Og haft en 57'er Strat, og også rimelig original. Altså, der var lige en vibrator, der ikke var, og nogle bånd, der var skiftet, det var det. Altså, og det er fantastisk. Men jeg, når jeg spiller koncerter, så tænker jeg simpelthen ikke over det. Nej. Og jeg har sgu egentlig så meget om ørerne, at det er røget helt væk, det der. Ja. Det er så... Men er det ikke også i virkeligheden mere vigtigt for dig, at det rent faktisk fungerer, det du står med, end at det er fra 57? Eller? Jo, det kan du have ret i. Men det er meget mærkeligt. Det er sådan noget nyt. Det kom herind på de sidste par år. Ja. Altså, jeg synes det. Altså, jeg elsker at have de gamle guitarer, men det der med, hvor originale de er, det var en kæmpe ting. Og det synes jeg er mindre interessant, fordi jeg investerer jo ikke i gitaren alligevel. Det er jo, jeg kommer jo aldrig til at sælge den her guitar. Altså, det er jo guitar, jeg skal spille på, indtil jeg drætter om, og så kommer der nok et opslag i Danske Guitarister fra min døtre, hvor jeg kan købe nogle gamle guitarer. Altså, jeg ved godt, at det er, at du enormt gerne, eller det er, der er mange, der er interesseret i det, men den her, jo, det er originale pick-up'er og træ, og hvis
jeg skulle købe en gammel guitar, så ville det være det, der interesserede mig. Ja, er pickupperne originale og træet? Ja. Om der er skiftet pickupper eller switch, eller vi, altså det er mig ligegyldigt. Ja, ja. Jeg tror på, at det er der, lyden er. Ja. Det er jo ikke i det andet. Og det er sådan, jeg ser på det nu. Ja. Det har været anderledes. Jeg har været helt... Du har været der? Ja. Så, ja. Jeg ved godt, at det er selvfølgelig... Der. Men så sparede vi 20 minutter der, hvor jeg skulle... Allerede det, ja. Hvor bliver det af? Men vi kunne jo godt lige... ja. Fordi jeg tænker, at du har nævnt, at du også har en Strat, og måske har du endda mere end en. Ja. Er det sådan, har du en kæmpe vognpark af guitarer? Nej. Nu skal jeg pive lidt. Jeg blev skilt for 3-4 år siden, og når man er gift, så har man fælles eje. Ja. Kan I høre, hvor det bærer hen af? Så du ejer halvdelen af dem? Så jeg ejer halvdelen af de guitarer, jeg ejede engang. Det er fint nok, sådan er det. Og vi havde et hus sammen, og sådan er det jo. Så der solgte jeg lidt, og det er jo virkelig endt nogle gode steder. Mads Lang har købt min 12-strengede Burns fra 65. Vanvittig guitar. Mm. Og Rune Kjeldsen købte min Plexi Top fra 67. Mm. Og, altså, det er kommet gode steder hen. Ja. Altså, ja. Alle mulige fede ting. Ja. Det er godt nok. Ja. Og jeg har selvfølgelig solgt det, som jeg har brugt mindst. Ja, og nu spiller jeg sammen med en, der har 18 eller 19 forskellige gamle Marshall-forstærker. Så hvad fanden skulle jeg beholde den for? Ja. Altså. Så på den måde, så har jeg ligesom valgt at sige, okay, så jeg har ligesom en af hver af de sådan essentielle. Ja. Så har min SG og en Les Paul, en Tele og en Strat. Okay. Og en 335. Og, ja. Så har jeg lånt en Jazzmaster, som jeg spiller rigtig meget på af Søren Lund. Mm-hmm. En matching headstock rød, som jeg faktisk har med. Men vi kan ikke komme ud af døren, så jeg kan ikke se det. Vi er mod enden lige nu. Men det kan være, det er det, jeg har brug for. Ja, det kan være, at du tager et billede af den, så kan vi, ja. Så kan vi lige sætte det ind. Og så har jeg et lille samarbejde med Burns, så jeg har en Bison med, når jeg spiller med Love Shop. Mm. Og så har jeg fået sådan en 6-strenget bas, er det i virkeligheden. Men det stemmer i E, altså. Nå, okay. Ligesom en normal guitar, men sådan en bariton. Ja. Det er altså en voldsom guitar. Det lyder helt sindssygt. Ja. Den er så potent, at jeg bruger den kun i studiet og derhjemme. Fordi ja. Når jeg tager den med ud, så tager den hele spektret. Okay, så stikker det hele. Men det er en vanvittig guitar, som jeg kan mærke, den kommer på optagelser, og den skal nok. Ja. Men det er virkelig et af de mest potente guitarer, jeg nogensinde har prøvet, fordi det er så vildt. Ja. Altså, fordi strengene er så tykke, ikke? Og det... Man kan bare spille oven i de andre guitarer, det lyder helt. Altså, det er lige en oktav under. Altså, det er lidt ligesom, når man spiller på en high 6, eller hvad, altså den der, som er med de tynde strenge fra en 12-strenget. Ja. Altså, det er den samme, bare den anden vej, ikke? Ja. Så det bliver sådan, det giver sådan en helt anden dimension. Fedt. Ja. Interessant. Ja. Cool. Nå, jamen nu fik det jeg egentlig fisket efter, det var, om der var så en af de her guitarer, du lige tænkte, den er lige nødt til at fortælle om. Det har du, kan man jo så sige, gjort. Men mindre der er endnu en i... Du har dem jo ikke med, jo, godt nok. Nej. Les Paul er noget start 70'er med nogle, de der Gibson pickupper med stempel i, hvor der står Gibson, ja. Som vist kommer fra en 335 fra slut 60'erne. Okay. Så den lyder egentlig ikke så Les Paul-agtig, den lyder lidt mere sådan potent SG-agtig. Mm-hmm. Og min SG er en, tror nok, det er en 68. Ja. Så vanvittig guitar. Ja. Det er jo sådan lidt de to, jeg spiller electric, det er jo den Les Paul og den SG der. Ja, præcis. Så... Og det lyder meget rigtigt. Ja. Nå, det er godt. Og så, jamen, amps, det er jo primært vox, når det er rock. Og ellers, så er det en Fender Super Reverb. Og med Ida Nielsen, når jeg rejser, så har jeg lidt en 90 Strat med, som er Mabel neck. Og så sådan en Ike amp, der hedder GT3500, som var en, han kom med, fordi Ida er sponsor af det, og så kom ham der sponsoren. Ike, og jeg havde, vi så spillede i Amsterdam, og jeg havde så mange tømmer, men jeg næsten ikke kunne sammen, og han ville så gerne have skulle på den guitar, så jeg var helt smadret. Og så tænkte jeg den amp der, og så eksploderede mit hoved bare. Altså, fordi den bare, det der er med moderne forstærkere i min optik, det er, at de kan simpelthen ikke klare, jeg presser rigtig meget, altså min rene lyd i forhold til, når jeg bare, altså jeg spiller stort set aldrig, uden der er en pedal på.
Altså, og hvis jeg spiller rent, så jeg har den her to-trins, jeg havde volumepedaler. Så den her er ligesom min volumepedal på den måde, at så går jeg et step op, hvis jeg skal spille helt rent. Ja. Jeg kan ikke huske, hvornår sidst det skete. Men okay, så den her bruger jeg primært til at, altså jeg har en forvrænger på, og så hvis jeg har et tema, der lige skal stikke ud eller sådan noget, så er det det der, og det her, det er så latterligt højt, at alle brokker sig. Okay. Men det er godt lige at have. Ja. I baghånden. Ja. Nu tabte jeg tråden. Hvad var det, jeg var ved at sige? Jo, det var det med forstærker. Ike. Men ja, Ike. Og den kunne tage imod det der. De plejer bare at pakke. Ja. Altså, normalt, ja, når vi ellers er ude, hvor der er indlejningsamps, så kommer der en eller anden ny et eller andet. Nu skal jeg passe på, at jeg ikke sviner nogen til. Men så er man... så kan de ikke rigtigt. Der er ikke noget headroom. Nej. Det der, når man trykker til dem, og de skal stige, det kan de ikke. Nej. Og der er en klog mand, som har fortalt mig, eller flere faktisk, der har sagt, det er træforerne. Det er de gamle jerntræforer. De kan bare, de er ligeglade. Ja, skal vi spille højere? Det kan vi godt. Nå. Men det kan de der kinesere, små... De kan ikke tage det tryk der. Nej. Og det... Der må man sige, der er en eller anden tysker, der har sat sig ned og regnet den ud. Banket noget jern sammen, ja, som kan tage det. Og derfor reagerede jeg. Og den var sådan en... Den var sådan åben i toppen og lidt pakket voks samtidig. Jeg ved ikke. Selvom jeg næsten ikke kunne hænge sammen med tømmermænd, så måtte jeg sige, okay, det lyder sgu meget interessant. Fedt. Og den er rigtig god clean. Og med Ida, der er det jo clean guitar. Ja. Jeg sagde lige, hvornår jeg ikke kunne huske, hvornår jeg sidst spilte clean guitar. Det var så åbenbart løgn. Det er fordi, det er sådan rigtig vigtigt med det der clean guitar. Jo, det var ikke clean. De der Ike, er ikke korrekt, at de er ikke ret store, vel? Er det ikke sådan nogle... Nej, det er en kombo, det her. Det er en kombo. Så er det jo fuldstændig overhovedet ikke korrekt. Nej, jeg synes bare, jeg så nogle billeder, men det måske var det sådan en bass top eller noget. Ja, men det kan være, der kommer et billede af den her. Hvem ved? Det er utroligt, hvad man kan i dag. Ja, det er utroligt. Her kommer billedet af en nøgen dame. Ja, sådan, det er jo... Så troede jeg lige. Der skal også være noget til huserne. Ja. Nå. Godt. Jamen fedt. Så lad os følge snoren ned, fordi du har taget jo ikke et, men to boards, fordi man kan jo ikke spille med et board. Altså, jeg har fire systemer. Ja. Jeg har i virkeligheden... 5-6, men de andre er sådan lidt ikke... Altså, jeg turnerer med fire forskellige. Jeg har et Ida flyboard, som passer ind i sådan en carry-on, fordi jeg har en dobbelt gigbag, hvor jeg har min Strati, og så kan jeg lige have, hvis det er en weekend, vi flyver ud, så kan jeg lige have tøj i underetagen. Ja. Og så tjekker jeg den ind. Ja. Og der skal man jo altså have en Stratocaster, man kan tåle. Ja, tak. Ikke lever. Så derfor har jeg en 90'er med, som jeg er rigtig glad for, men den kan også tåle. Det er sådan en skiferiestræt, jeg har forsøgt at slå ihjel i 20 år. Den er vant til at få tæsk. Så den ryger afsted der. Og så har jeg HX-effekten med, og en Expression, og så har jeg Lunastone med, og nogle gange Foss. Og det kan jeg lige have i sådan en carry-on. Ja. Så det har været beflyet. Og det er det lille, lille system. Mm. Så kommer det her system, som normalt bare er det her board, som også lige har fået HX-effekten ind, fordi der sad nogle tremolos her, og der sad noget slap delay og noget rumklang og alt muligt. Og jeg kører med den her replicator, som er en bond delay, som hvor man kan tabe tempo. Fordi i virkeligheden første gang jeg mødte T-Rex drengene, der sagde, at I skal bygge en bond delay, hvor man kan tabe tempo. Ja. Man kan sætte bond. Ja. Og der gik så 20 år. men nu har de gjort det, og jeg er utrolig glad og føler mig egentlig sådan lidt, at du ved, at det ligesom er min ind i hovedet. Ja. Men der står godt nok ikke mit navn på den, så det er godt, at de har en anden opfattelse af det. Det må være tale med fejl. Men den kan godt være lidt, den kan godt have dage, hvor den er, og så har jeg programmeret en bond feed her. Ja. Så der var også en backup ting i forhold til det. Ja. Så nu skal jeg jo... Altså, jeg er sponsoret af Line 6, men jeg vil ved Gud ikke putte den i mit board, hvis jeg ikke bare synes, at den gjorde arbejdet, og den lød godt. Altså, jeg kiggede. Altså, hvis vi snakker standard delays, rumklange, noget slap delay, og kunne hjælpe også en whammy, bruger jeg med Ida. Altså, det kører. Mm. Altså, og nogle af de der presets med Ida, fordi jeg flyver, der bruger jeg faktisk også forvrænger og fosses. Altså... Det kan da være, at... Jeg må sige, i kampens hede har jeg
virkelig svært ved at høre forskel om det er den ene eller den anden. Og der er vi kommet faktisk til det, der jeg snakkede om med guitaren før, at jeg er sgu sådan lidt, if it works, I don't care. Altså om det så er nyt eller gammelt. Ja. Eller, og det... Men du er ikke så alligevel for eksempel gået på Kemper eller Helix? Nej, men det handler om, at jeg hader at spille ind i. Jeg synes, det er det mest usexede overhovedet. Okay. Og jeg har spillet, hvor det lød godt ind i og sådan noget. Men udtrykket lille diller springer mig virkelig i munden. Altså det bliver min guitar, bliver sådan lidt... Altså det er bare, jeg skal fandme have noget her om bagved og siger, kan du så komme et sted? Altså jeg kan ikke, det bliver sgu for småt. Og okay. Jeg ved godt, at der er folk, der kan lave det godt. Jeg, så længe jeg kan slippe for det. Ja. Men hvis jeg nu skulle spille med en eller anden artist, hvor jamen, de spiller ind i og det er et eller andet, og det er kæmpestort, og så vil jeg helt sikkert tage den der model der med de der amp-simulatorer i og gøre det. Så der er ikke noget med, jeg ikke vil. Nej. Men jeg ser ingen grund til at gå ud af den vej, når jeg spiller med artister som, og mit eget band, som rigtig godt kan lide, at der er liv på den scene der. Ja. Så jeg kender ikke noget til det, men jeg kan bare sige, at jeg har venner, og jeg har også hørt artister, hvor jeg tænker, hold kæft, lyder godt den guitar. Ja. Hvor jeg efterfølgende har fundet ud af, at det ikke var en amp, der spillede. Ja. Så det er måske også noget med, at jeg ikke er 25 år gammel. Altså, så var man måske... Altså, jeg ved det ikke. Det kan være, det kommer. Ja. Det kommer an på, om det... Det var bare... Anyway. Jeg var bare lige nysgerrig. Ja. Så det her, det er ligesom... Det er så næste board. Og så fordi jeg spiller med Claus Hempler lige nu... som elsker det der bond-delay på hans sange, og sådan, at der står det der agtige ting, og så sådan noget, jeg har en vanvittig rumklang, jeg skal nok demonstrere det senere, så er det ligesom annexet, der er kommet på. Ja. Og annex, i forhold til min pedalboard, det er et gennemgående tema, at jeg tror, nu har jeg bygget det gældende pedalboard, og så kommer der alligevel lidt ævl ude ved siden af i en kasse. Ja. Og jeg har faktisk været op på tre nogle gange, hvor der så kom en lille dem til siden af igen. Men, ja, sådan er det. Så kommer... Næste system, det er electric guitar, som er den her størrelse i et board. Ja. Og der sidder også en HX-effekt, og så sidder der... jeg har to forhængere af sværelse, så jeg har altid spillet Hughes & Kettner, den der hedder Tube Factor. Ja. Det er min nummer et forhængere. Og så kom Søren Andersen, og så sagde han, at han er kommet så mange gange. Nu er den her, Mika, nu skal du høre, den kan det samme, den lyder lige så godt. Og hver gang, så laver vi test, og så skal jeg lukke øjnene, og så... er det så let for mig at sige, ja, men det der, det er jo min, du kan jo høre dynamikken og sådan noget. Så kom han kraftedeme med den Lunarstone der, og kunne overhovedet ikke høre det, og jeg havde en tendens til at synes, den her lød bedre, og havde mere dynamik. Ja. Jeg kunne simpelthen ikke, vi drejede ind til, de jo drejede ind, og så måtte jeg ikke kigge mere. Nej. Så derfor er den endt i halvdelen af min boards, Lunarstone. Og det, ja, hvad fanden. Det, der er det gode ved den, er, at den har gear 2. Ja. Min er modtet, så det her, når jeg trykker her, så er det bare højere. Det er forrængning 1, og det er forrængning 2. Ja. Hvor den normalt er noget med den her kan et eller andet boost. Ja, det skal ikke være så indviklet til mig. Jeg kan ikke forstå, at der skal være lige knapper på de pedaler. Der skal fucking bare være knald på og volume. Altså, ikke alt det der. Det er noget pjat. Jeg synes, det er noget pjat. Men jeg er også gammel og sur. Nu, lige pludselig. Ja. Men, det kom meget pludseligt. men i hvert fald, så der er electric guitarsportet, og der er også den der mærkelige Digitech talker, vi bruger, hvor vi kan snakke med guitar. Ja. Og der er noget pok i den, som jeg elsker pok, som ligesom kan de der oktaver ned og op. Og, så er der en buffet af forskellige fosser, for eksempel den der ham fra Rival Sons, Scott Holiday vil have, den sidder der i. Noget Roger Mayer, den der hedder, ikke Access Foss, den er også fed, men den der hedder Spitfire. Den lyder satanede med godt. Ja, jeg kender den. Roger Mayer, den ligner der Batman-logo. Altså, Hendrix fik jo bygget den der første Octavia i sådan en, der lignede der Batman-logo. Ja. Men så har han så lavet en serie, hvor der er forskellige versioner af den. Og der er en, der hedder Spitfire, som lyder virkelig godt. Okay. Og så kommer fjerde system. Det er så det, jeg bruger primært med... Jeg brugte det i gamle Amagnax, men jeg bruger det også med Loveshop, som er... To af de der Mac'er, som er de der T-Rex, 16 loops. Så jeg har, eller 8 loops i hver, så jeg har 16 loops, hvor jeg har hældt gamle skrammelpedaler ind, okay. Som lyder rigtig godt. Der sidder noget Strymon Big Sky i, fordi det er, Loveshop er virkelig sådan noget
himmel, ja. Uendelig rumklang, ja. Kæmpe og læslige. Ja, ja, så det er det. Det bygger jo på Hilmar Hassi, som var guitaristen, som ligesom døde, og så kom jeg med. Mm-hmm. Og så jeg var nødt til, jeg har jo altid havde rumklang og det der, og det skulle være tørt, og det skulle være. Så måtte jeg åbne jeg ligesom døren ind til det der klangunivers, ja. Og som man kan se på mit pedalbord, så er det hængt ved. Og ligesom det er kommet i mit spil, ja. til alle artister, bortset fra elektroguitar, for det giver ingen mening at stå med sådan en rumklang der, når man spiller classic rock. Så det har været en kæmpe lærerig rejse for mig at være med i Love Shop i de her 12 år, eller hvordan det er nu. Mm. 10 år. Men der har jeg så det der kæmpe loop-system. Ja. Og der er presets til sangene, og så er vi simpelthen over i sådan et rack. Altså, vi snakker kæmpe sådan et køleskab. Køleskabet, ikke? Ja. Køleskab med hylder med pedaler i. Og hvis man kigger ind bag, så tænker man, hvor er kødsovsen til det her? Altså, fordi det er bare 6 milliarder kabler, der går. Ja. Der skal ikke falde for mange ud, så er jeg lost i hvert fald. Præcis. Men anyway, så det her, det er det, jeg lige har med lige nu. Ja. Og det er altid i udvikling og afvikling. Ja. Det hele. Ja. Så der er ting, der går igen, og det er Twin Boost, altså den her to-funktion, som ligesom er min måde at styre niveauer på, for jeg er ikke gammel nok til at kunne finde ud af at skrue lidt ned på min guitar. Nej. Så det kan jeg ikke finde ud af. Nej. Så der bruger jeg den her pedal til, så jeg sætter et fornuftigt niveau i forhold til musikken, og så stepper jeg ligesom i steps med forvrængning, og så forvrængning og komp, som kompen presser forvrængeren lidt, så jeg får lidt mere gas, eller så har jeg gas 2 her. Det, jeg var ved at sige før med den der tube factor, Hughes & Kettner, ja. Det er, at kanal 2 i den ikke lyder godt. Og det er et problem for mig. Ja. Fordi den lyder anderledes. Ja, det gør den. Den bliver til en anden pedal, ja. Og det bliver til en anden guitarist. Jeg kan slet ikke, så derfor er den her mere brugbar for mig også. Udover, at jeg har svært ved at høre forskel på dem, så er den meget mere brugbar, fordi den er modded, så den bliver ved med at være den samme lyd. Men man lige stepper lidt op. Ja. Ja. Jeg synes generelt, det der med, når man har forvrænger, som gør en bare lige sådan der til en helt anden guitarist. Altså, det bryder jeg mig virkelig ikke om. Nej. Altså, det kan godt være, det fungerer for nogen, men jeg har svært ved det der. Så trykker man, så er det en, så er det en helt anden. Ja. Altså, det kommer an på, hvor man spiller også, og hvad man er for en type guitarist. Ja. Ja, ja. Altså, da jeg var yngre, der havde 3 forrænger i serie, som jeg tændte alle 3. Altså, og jeg troede, så var der virkelig smæk på, og ligesom med årene har jeg fundet ud af, at der bliver faktisk mere smæk på, hvis der er lidt mindre gas på, så kan man høre tonen bedre, og det der band, der hedder Future Garage Sale Item, som var sådan et Rage Against the Machine, lidt 70'er-agtigt, vi lavede en plade, der dobbede jeg jo, vanvittige forstærker, Mesa Boogie, det der kæmpe, Road King, og der dobbede jeg med det, ikke? Okay. Så lavede jeg 2 spor med det, og så min main-lyd, det var den der plexi-top, og hvad er det, de hedder, de der custom shop forstærker, hvad fanden hedder de? Chieftain, hvad er det, de hedder? Chieftain hed modellen. Fisk, det ved jeg sgu ikke. Okay. Et eller andet high gain. Skrev du det der? Nej, det måske. Ja, nå, men anyway, så det var også en rørforstærker. Ja. Så jeg havde ligesom de 2, som spillede ud i 2 kabinetter, og så kom det der rectifier oveni. Det var altså vanvittigt. Ja. Altså. Men det lød meget, meget potent, ja. Men jeg opdagede, at du kunne ikke rigtig høre forskel på mig, og så når du hørte en Foo Fighters-plade eller et eller andet. Altså det der med, det blev den samme guitar-lyd, ja. Du kunne faktisk ikke rigtig høre, hvem der spiller guitar. Nej. Og det lyder jo sindssygt storbolle-agtigt, og wow. Men, og det er jo også noget med, hvad jeg kunne mærke, at det irriterede mig. Ja. Man kunne selvfølgelig forhåbentlig høre, at det var mig, når jeg spillede noget solo, men det der med, som grund kunne du ikke, altså du skulle ikke i tvivl, når det er alle mulige andre, der spiller et riff, er de gamle vel? Nej. Altså, det kunne jeg ikke så godt lide. Så derfor lidt mindre gain, og måske lidt, får man måske i virkeligheden, man kan bare skrue lidt op i mixet. Ja, men det er jo den. Ja, men det er jo nogle tanker om, hvordan man ligesom definerer lyd ind i, og hvad det er, man vil. Og det er jo en rejse. Den er jo ikke slut, jo. Det stopper aldrig. Det nej, det stopper aldrig. Altså, den der skide Line 6-maskine, den kom jo ind fra højre. Altså, du ved, og nu sidder den i alt, hvad jeg har. Altså, det havde jeg ikke troet for et år siden. Nej. Altså, så på den måde
sker der noget hele tiden, og det kan være, der, ja, der skal nok komme et eller andet, som sidder i om et år, ikke? Som ligesom har gjort et eller andet, så nu er det helt vildt med det her. Ikke? Og det er jo fedt nok med at spille guitar, det er jo, at der er hele tiden nogen, der får en god idé. Ja. Eller en dårlig, men altså, så det er jo fint. De findes også, men det skal man bare gemme. Hurtigt ind. Skal jeg prøve lige at... Ja, jeg synes, vi skal høre lidt snas. Ja, ja. Måske, jeg synes, den er lidt sur i stemning. Så er det heldigt, der også sidder en tuner. Der sidder sgu en tuner i, ja. Og der sværger jeg altså til de der TU-12, eller TU-2. Ja. Altså, den kan være lidt dårlig på en festival med solskin ind på scenen. Ja. Så får man lige en lille papskærm på, ikke? Ja. Men ellers så virker det bare. Jeg synes, det virker. Ja. For mig virker det. Jamen, der er andre. Der er de der clips, TC, bruger jeg rigtig meget derhjemme. Det er fedt derhjemme, hvor man bare lige... Ja. Altså, fordi jeg kan jo ikke tage ridestøvler og tysker bukser på, og så stå med sådan en det går ikke. Så er der altså ikke men det er rigtigt nok, når man sidder og skal indspille med, eller demo en pedal, eller hvad fanden skal, og så gider man ikke at sidde og hive ud af en eller anden tuner, så er det nemt lige at klippe sådan en. Ja, ja. Det er fandme usexet. Altså. Jeg synes ret beset, alt der er digitalt er usexet. Men jeg bruger det selvfølgelig, fordi det virker. Ja. Men hvis jeg kan lade være med, ligesom, at man kan se, at der er sådan noget moderne på, så synes jeg... Men det er jo, fordi jeg er jo fascineret af alt. Jeg er jo født 100 år for sent. Altså. Ja. Jeg synes, alt, der er gammelt, er interessant. Ja. Tosset. Og fedt. Men man kan ikke se det på mig. Ej. Overhovedet. Nå, nu prøver vi her. Ja, tak. Altså, så det er ligesom mit grund. Nu spiller jeg med Hempler, så der spiller jeg stort set med den på hele tiden. I den her højde, der er egentlig bare. Eller også så spiller jeg med den på. Jeg skal slukke nu. Ja, alligevel. Hvad fanden var det for en vej, jeg kørte ned af? Det var fedt. Men så har du, nu, du har jo alligevel bevaret den der TC Shaker. Og vibratoren. Ja. Som jo af en eller anden grund, fordi det blev smækket sammen lige der, inden vi tog på tur, og den spiller simpelthen vanvittigt højt. Altså, jeg ved ikke, hvad der er sket, men altså, jeg har ikke haft tid til at kigge på det. Nej. Men det er meget klassisk undertegnet, at så er det bare lige sådan, det er. Okay. Jeg har også den der, den er lige der til rep, og så siger den sådan der, så det er heller ikke så godt. Nej. Så må jeg jo lige med at trykke på den. Det er sådan, jeg ved, Søren Andersen, han sidder og ser det her lige nu, og så griner han, og så bare for helvede, Mika. Det stopper aldrig. Men altså, jamen, jeg har lige fået det fikset, men det virker ikke alligevel. Men altså, sådan er det med de skide gear. Det, der er altid et eller andet, ikke? Ja.
Og den har også drillet. Vi brugte en halv time på at få den op og køre inden. Ikke? Ja, og nu kunne jeg høre, den alligevel bare støjet mere end den. Altså. Men det er jo også, jeg ved sgu ikke, måske, altså, er det sådan lidt de fem benspænd med Jørgen Leth der, den film der? Altså, jeg kan også godt, altså, jeg kunne ikke leve med at skulle spille sådan noget her musik, altså, som jeg gør, hvis ikke ligesom. Der var det der, altså, som I så nu, så gik jeg ligesom fra et eller andet til noget helt andet, altså, som, ja. Som ligesom er, det er bare sådan, det er, og det kan jeg godt lide, altså. Ja. Jeg gider ikke at lave mig om på den måde at blive tjekket. Altså, det kan godt være, det lyder tjekket, når jeg spiller men, altså med artister, men sådan grundlæggende, så er det sgu, så skal det have et eller andet liv, hvor jeg ligesom... Det er sådan lidt krydderihylde, hvor jeg ikke helt selv ved, hvor stærk den der chili er, eller et eller andet. Ja. Jeg har virkelig svært ved at forklare det, men jeg håber, det giver lidt mening. Men nu har jeg jo set dig i hvert fald en del gange med elektrisk guitars, og ja, men det er en helt anden butik, det her jo. Jo, bevares, men du er ikke sådan en... Du forestiller mig, så må du, ja. Må du slå mig oven i hovedet, hvis det er helt forkert. Men du er ikke sådan en, der siger, okay, nu har jeg et preset, det tænder jeg for, og så spiller jeg med det. Ja. Det er sådan noget, jeg skal lige have den der. Ja, nå, men det var faktisk, da vi startede, havde jeg jo det der loop-system, og så sagde jeg så, det skal du ikke have med. Det, jeg elsker ved at se dig spille, er, at du hopper rundt på de valer. Ja. Ja, og det skal du blive ved med, ja. Fordi det er sådan noget intuitivt kunstnerpis. Men altså det er jo chancebetonet, så nogle gange lyder det bare ikke lige så godt som det kunne, men nogle gange er det forhåbentlig også bliver det til noget andet og jeg ved ikke. Men det er vel simpelthen en del af den måde du spiller på, at du spiller noget og så tænker du, ja, nu skal det der. Nu skal den lige have med vibrato-dæmsen der eller. Ja, ja. Jamen det er det. Jeg kan rigtig godt lide at det er at der er en masse tilgængeligt. Ja. Så derfor så bruger jeg også den her med banker med forskellige ting i. Ja. Så jeg ligesom kan have sådan noget reverse op også. Og ja. Ja, altså. Du ved, sådan at jeg har alle de der tilgængelige ting, som jeg ligesom kunne finde på at trykke på inden for. Ja. Fordi det havde jeg jo enkle pedaler til at sidde. Ikke? Jeg har en hel pedal til at kun at være reverse. Ikke? Det tager rimelig meget plads at have reverse. Altså en pedal. Ja, det koster en... Der havde jeg en TC, den der flashback, ikke? Siden kun til det. Ja. Og hvis jeg så skulle lave slap, eller et af den der tube, jeg har nu, ikke? Så skulle jeg hen og dreje på den. Ja. Hvilket jeg aldrig fik gjort. Nej. Altså, det, på den måde, Så jeg kan godt lide at... Nu tror jeg, det er vist sagt. Altså, det er godt lide, at det er... Ja. At der er lidt at tage, og det er vildt, eller forskellige ting. Det er lidt irriterende, den her, den... toppen i dag. Sådan er det bare. Nu skal jeg jo, vi har allerede snakket lidt om det her, og jeg kender godt pedalen, men jeg ved ikke, hvordan den skal opføre sig, men du ikke. Nej. Den brugler sig lidt i dag. Jeg har to med, det her det er faktisk Søren Andersens, og så har jeg min egen med. Så jeg plejer at få dem op at køre, og jeg har en lydmand, der hedder Neil Young. Sejt. Vores lydmand simpelthen. Og det er både med lovsjobber med Hempler, og han er sådan en bond-entusiast, så han plejer lige at, Mika for helvede, så gør han et eller andet. Så er den på toppen. Perfekt. Men det er jo et bånd, der kører rundt fysisk, og nogle tonehoveder, og det harmonerer godt nok med det, jeg sagde før. Altså det hele må godt lige sådan, så nogle dage, så lyder den simpelthen så godt, så jeg kan få armene ned. Mm. Altså så står jeg bare i sådan en bånd, varm ting, og kan bare svæve med de der akkorder, hvilket jeg prøvede, hvilket det så ikke helt gjorde, men altså, og nogle dage, så er det bare lidt sådan, som det er i dag, så må man kæmpe lidt, og være opfindsom, eller tage nødløsningen herover ikke? Og så, jeg har lavet et backup-program der, ikke? Ja. Så det, ja. Ja, sådan er det med nogle ting. Ja. Og, jamen, den er helt sindssyg, den reverb der. Ja. Den er helt vanvittig. Det var faktisk, jeg lavede engang et nummer med digte, hvor, Kasper Ejstrup spillede guitar på også, og sang. Ja. Det hedder Cool Winds. Og der lavede han sådan noget sindssygt, bare sådan noget støj, hvid støj guitar.
hvor han brugte den der, jeg var helt blown away. Og så var der sgu en, der solgte den på den blå for, eller på Facebook for 500 kroner, så tænkte jeg, jeg skal da lige have sådan en. Den napper jeg. Ja, men den er ret sjov. Den har du ret. Sådan en, den går et eller andet sindssygt en dag. Ja. Jeg har ikke forberedt mig, sådan er det bare. Nå, okay, men jeg bruger den lidt, altså. Ja. Til, i samarbejde med den der, som får Jamen, eller faktisk rigtig mange, jeg har dem rigtig meget på, altså. Ja. Så det er meget, med hempler er det meget, er det meget sådan store ting med. Skal jeg lige gå herned, hvor der er en, der prøver at gøre sådan her. Ja, ja, det er lidt langt for elektrogitarer, ikke? Og der er alligevel et stykke vej. Men det er det, jeg er i lige nu, ikke? Ja, ja, og så i næste måned, så møder jeg ind på Funk-kontoret med Ida, og så er det bare at holde nogle figurer, ikke? Jo, og det er jo skarpt. Fed disciplin, det der. Så går jeg ligesom fra noget, hvor jeg er helt svævende i figurer og klange til bare at skulle holde. Og hvis du varierer den der figur, så bliver hun sgu sur. Altså, det gider hun ikke at høre på. Altså, ikke nogen variationer. Du holder. Altså, det er Prince-skolen, ikke? Altså, det du siger, figuren, og du holder den. Og det kommer egentlig lidt ud af det der Aarhus friskolemiljø, har jeg spillet rigtig meget med. Og der var det samme lov, Jeppe Saugmann, Abdullah S. der. Samme ting. Altså, for maskinen kører, så skal du ikke stå, og du skal ikke lige byde ind med. Nej. Når, så er det bare. Ja. Altså, så er det maskinen, så er du faktisk så er du nærmest bassist, ikke? Eller altså, et eller andet. Og det noget helt andet, men altså, jeg elsker fanden at spille musik, altså sådan er det bare. Og det er fedt også, jeg kan sagtens, selvom det er så langt fra hinanden, så jeg synes, det er mega fedt. Ja. Ja. Og så elektroguitar, som er rock, som er, altså som er classic rock. Altså. Yes, please. Ja, så, ja. Lige en sidste ting, tænker jeg, den der Captain Coconut. Ja. Er det ikke korrekt, at det er sådan en lidt. Han er sådan en savnomsbunden pedal, som man ikke rigtig kan få fat i, eller jo. Er der ikke sådan et eller andet hype omkring den? Jo, det tror jeg bestemt, der er. Ja. Jamen, det er det. Altså, man kan sige, det sidste nummer, Jimi Hendrix han indspillede, det hed, det er et let spørgsmål. Captain Coconut. Det gjorde det nemlig, ja. Nå, det vidste vi. Heldig. Ja, ja, du kan din musikhistorie. så hvad hedder det? Så det er ligesom Hendrix' pedaler i den rigtige kæde. Det vil sige Octavia, Foss og så Vibe til sidst. Yes. Søren siger altid til mig, at jeg skal sætte Octavian før wow-pedalen. Ja. Så det plejer jeg at have. Nu har jeg lige lavet det her, det er lige lavet om, så jeg er ikke sikker på, at det er sådan. Men det er i hvert fald, hvis I skal lave den her Hendrix-kæde, så er der nogen, som mener, at kæden er Octa, Wah, Foss. Og så Vibe. Mm-hmm. Men den er jo lavet pedalen, så man kan switche det anderledes, hvis man synes det. I den første version, hvor du ikke kan switche rundt, der er Viben jo først. Ja. Det er det jo. Men det man skal huske, var jo, at Hendrix han trykkede jo på en Foss, som røg ind i en Marshall, som var bønet på 10, altså forvrænget. Ja. Så normalt vil du jo sætte dine forvrænger efter Fossen, fordi det jo skal jo simulere, at du spiller højt på din forstærker. Ja. Men det gør jeg vist ikke. Men altså, det er sådan. Det er, hvis man ligesom vil ud af den der Hendrix-vej, så er jeg ret sikker på, at det er sådan, det er. Men ellers så er der nok lige noget på YouTube om det, hvis man vil dykke lidt mere ind i det. Jeg er simpelthen ikke stærk i Hendrix. Nej, men det er, på den men det er sådan, at man normalt siger rækkefølgerne på det. Ja. Og ellers så må folk jo råge og skrige i kommentarerne med. Nå ja, det kan være, ja. Det er mere end velkommen til. Jeg kan ikke afklare det mere, end du kan. Jeg tror, du er en større konnoisseur på det. Ja. Cool. Så jo, men, altså, jo den, jeg siger jo meget ærgerligt, at den lige har fået en fejl. Min reportør mener, det er noget med, at det,
er noget med strømmen. Åh, oh, jeg bliver et helvede at møde Søren, når han har set det her. Helvede, Mika. Ja, ja, men for fanden. Ja, men altså. Hvad skal jeg gøre? Jeg er på tur, mand. For fanden. I kan selv trække det hvide støj fra. Det er faktisk et gammelt Andy Freed. Er det ikke han hedder? Han har spillet i Crab Love. Han lavede det der. Men så overbender han. Ja. Så får man alle de der overtoner hele vejen, og det lyder fantastisk. Ja, det lyder nemlig mega fedt. Kendrick, han laver også en på Band of Gypsies. Ja, så det er altid sjovt at variere de der bends halve og hele, ja. Og det giver en masse. Jeg flytter også fingrene uden for positionerne i pentaton rigtig meget, og så bender jeg halve op, fordi det giver mere sådan en syngende fornemmelse. Jeg tror, jeg gjorde det lidt. Det er sådan blevet en del af mit spil, at hvis vi nu spiller i E, så vil jeg gå herned. Kan man se det? Altså, det kan man. Altså. Ja. Så. Så. Ja, ja. Sådan en måde at få det til at leve mere i tonerne, tror jeg. Ja, lige præcis. Det er sådan blevet en... Jeg tror, det er blevet lidt en ting, jeg gør fast. Og det er jo verdens bedste overgang til, at vi kan tage den pille. Nå, nu skal jeg stoppes. Kan I mærke det? Nej, det skal du ikke. Nu skal du først til i gang. Nå, for helvede. Vi skal nemlig have den pille, der hedder Jam. Nå, men for fanden. Som jo er... Og vi talte lige kort om det, ja. Inden vi er i gang. Meget kort, men kort. Men det handler jo om, at jeg spørger dig, hvad det er, du spiller på din guitar, som du tænker, at nu hører man Mika Vandborg. Jeg har ikke lige gjort det. Det har du faktisk lige gjort. Ja, men det var ikke langt nok, eller hvad? Det kunne jo være, der var andre tricks i posen. Ja. Jeg ved det ikke, men det var da i hvert fald... Ja. Altså, jeg kan lige prøve at gøre noget, så kan jeg prøve at gå over i den her Ida-bank, hvor der de der fosser er. Ja. Så vi skulle lige prøve at se. Så spiller jeg primært med fosser herinde. Der er faktisk også en whammy-tank. Det virker jo meget godt, vil jeg sige. Det er forvrængeren derinde. Så, for jeg har ikke så meget med, når vi flyver. Nej. Men så har jeg ligesom den der, jeg har sådan noget heltesole i, selvfølgelig. Så der er ligesom... We'll be right back.
Der er også meget med, hvor højt man spiller på amps, og det gør også nogle ting. Men, men lige når vi sidder lige nu, lyder den der i min optik bedre, men det kommer an på, hvordan den lyder ud af den der computer, du sidder med lige nu. Det kommer til at lyde rigtig godt, det der. Nå, det er godt, ja. Men altså, det er jo, kan man sige, det er lidt det der hoppen rundt. Ja. Nu er det jo, det er virkelig irriterende, den ikke virker, den der. Og den der. Ja. Men også, man måske meget sigende om din gæst i dag. Ja. At det er sådan lidt, det, sådan det er. Fedt. Ja. Var det det? Ja, det var det sådan set, fordi ja, at... Ja, kommer også til at svede. Ja. Fordi jeg synes, at det faktisk... Nu nævnte du det der før med de halve toner under og sådan noget, men i virkeligheden så... Og det er jo sådan en ting, jeg er lidt fisket efter, så der kom du mig bare lidt i forkøbet. Ja. Men så gav du os jo i hvert fald et indblik i, hvordan lyder det, når Michael Vandborg han får lov til at lukke op for sluserne. Ja. Og det siger måske mere end rigtig mange ord, hvor man forsøger at forklare et eller andet om. Ja. Ja, måske, hvordan man spiller, ja. Og hvad det er, der gør. Så det, jeg synes, at det var en fornuftig måde at gøre det på. Ja, altså så er der jo hele den ting der med, at man ligesom, hvis jeg spiller sammen med Morten Hellborn med Electric, altså så kommer der så meget spil med, som ligesom komplementerer det, man er i gang med, som man, du ved, kan komme ud af nogle helt andre veje i det, man laver, fordi at der er andre, der skubber til en musikalsk. Ja. Kan man sige, nu var det lidt en Hendrix-krydde, jeg lige faldt lige der, og det er også godt. Absolut. Men ja, så det, altså, musik er bare det fedeste. Det vil jeg da tro, der sidder rimelig mange derude, der også synes. Ja, det kunne jeg forestille mig. Især sådan noget, hvor guitaren er blandt andet. Ja, det er godt. Ja. Fantastisk. Ja. Jamen, Mika. Ja. Det har været en gigantisk fornøjelse. Jamen, det var da godt. At have dig på besøg. og se og høre og Jamen det er skide godt og tak fordi du har taget stafetten op og laver et program for os nørder. Ja. Fordi vi er der alligevel er vi 11-12.000 ind på Danske Gitarrister, som ligesom. Det er jo noget i den stil jo, det er godt. Alt er godt. Så længe det er noget med guitar, så er det godt. Fantastisk. Og tusind tak til jer, som har kigget med derude. Jeg håber også, I synes, at det her var en fed oplevelse, for det gør jeg i hvert fald. Fedt nok til, at man lige gider at trykke på like, og måske skrive en kommentar, og subscribe-knappen, ja tak. Notifikationsknappen, ja tak. Dislike-knappen, ikke helt så meget, ja tak. Noget mindre ja tak på den, hvis man... Ja. Det var meget fedt, hvis man... Nå, anyways. Tak fordi I kiggede med. Håber, vi ses en anden gang. Hej!